vi skal prøve at minuse. Hvis man skal regne det her stykke, der hedder 247 minus 32, så vil det altså svare til den historie, der hedder, at jeg har 247 kroner i min punkt, og nu går jeg ud og bruger 32 kroner. Hvor meget har jeg så tilbage, når jeg går hjem? Når vi skal skrive dem op, så skriver vi det første tal øverst, altså det beløb, vi havde med hjemmefra. 247 kroner. Dem skriver vi her. Så skriver vi minus, for vi er ude og bruge nogle penge, og den vi bruger, dem skriver vi hernede, det er de 32 kroner. Det, der er vigtigt, det er det her med at få 1 over 1, 10 over 10, 100 over 100. Jeg har 7 1 kroner i min punkt. Nu bruger jeg de 2 af dem. Så har jeg 5 tilbage. Jeg har 4 10 kroner i min punkt. Nu bruger jeg de 3 af dem. Så har jeg en enkelt tilbage. Jeg havde 200 kronesedler med hjemmefra. Jeg bruger faktisk ikke nogen af dem, så derfor har jeg også 200 kronesedler med hjem. Så nu ved vi, at hvis jeg går ud i byen med min punkt med 247 kroner i, bruger 32 kroner, så kommer jeg hjem med 215 kroner.